Hej. Her vil jeg lige vise den økologiske grøntsagskasse for uge 37, hvordan den ser ud. Vi har noget salat, noget hjertesalat, økologisk. Ja, alle sammen er økologisk, så det er der ikke så meget rafle om. Noget grønkål. En agurk. Tomater. Rødbeder. Små danske rødbeder. Super gode, super saftige. Vi fik dem her til aften, hvor vi lige lavede bagte rødbeder ind i ovnen. Super godt. Og der er en pose kartofler. Ja, det er ikke så nemt at se, men der er kartofler i posen. En grøn peber. 2 citroner. En hvidløg. Squash. Gulerødder og løg. Det er, hvad der er i kassen den uge her. Og den bestilles inde på simonsminde.dk.